Velkommen i kassen med David Bjerre, så skal vi snakke om ungdomsgyseren It Follows fra 2014. He's in the house. What's going on? Nothing in the house, Jay. I saw it. Open the door, okay? He's in the kitchen. I'm not gonna let anything happen to you. Open the door and we'll figure this out. There's nothing out here. Down. Is something wrong with me? Look, somebody broke the window. That really happened. But I saw a girl in the kitchen. Jay, I love you. You're okay. You don't believe me. Det er jo altid lidt svært, og specielt for gyser, når de kommer frem til en med sådan ekstremt meget hype bag ved sig. Sådan når man hører ting som, at en af de bedste gyser, eller værste gyser nogensinde, vil hjemsøge dig for evigt og sådan noget. Når man sætter sig ned og ser en film med den hype bag sig, så kan det altså godt være et problem for den at leve op til ansvaret. Og samtidig, nogle gange så har jeg lyst til at simpelthen at bare lade de film, der får så meget hype, ligge et stykke tid. Og så tage dem frem, når det er døde ned sådan et års tid efter. Men det var så ikke lige muligt med It Follows. Den havnede altså på bordet her i nu, hvor den er frisk og kommer med al den reklame. Så det er jo ikke så meget at gøre ved. Vi må kigge nærmere på historien. Den handler og i al sin enkelhed om en sød pige, der hedder Jay, spillet af Micah Monroe. Hun har været med i den der film, der hedder The Guest, som jeg har fået at vide, jeg skal se, men som jeg ikke har fået fanget endnu. Og så er hun med i den kommende The Fifth Wave og Independence Day 2. Så hun er ved at eksplodere, den lille kære Micah Monroe. Nå, men hun spiller den søde pige Jay, der hænger ud med sine venner og alt det her, er forelsket i en fyr, og det er altså meget fint. De går på date sammen, og det er jo hyggeligt, hedder det, og stille og roligt, og alt sammen er i orden, og så havner de undervejs i hans bil, og de har sex, naturligvis, for det skal man jo, og pludselig, efter de har haft sex, så bedøver han Jay, og så vågner hun op, bundet til en stol. Og så er det fyren der, fortæller hende, at han har givet hende noget. Ikke en sygdom, ikke en kønssygdom, men nærmere en forbandelse af en slags. Noget vil følge efter hende og prøve at dræbe hende. Og det eneste hun kan gøre, det er at gå i seng med en anden person og sende lorten videre, om jeg så må sige. Hvis ikke hun gør det, så vil hun blive jaget ned af det her, hvad det nu end er, og blive dræbt. Og det er sådan set historien i It Follows. Og i virkeligheden, så skal man ikke vide mere, før man går ind og ser den. Og det er måske allerede lidt for meget. Ej, okay, pokker heller. Men altså, man skal vitterlig ikke vide noget, når man går ind og ser den. Og hvis man læser nogle plotbeskrivelser på nettet af den, så er der heller ingen, der vil fortælle, hvad den handler om sådan rigtigt. Så det er jo det, den spøjse situation, vi er i. Men okay, nu skal vi snakke om den alligevel. Lad os se, om vi kan gøre det uden spoiler alt for meget. Filmen er instrueret af David Robert Mitchell. Og det var ham, der lavede The Myth of the American Sleepover i 2010. En af de der ungdomsfilm, som jeg har sådan noteret bag øret, at jeg skal se, men jeg har ikke rigtig fået fat i den. Den er ikke sådan kommet forbi mig på noget tidspunkt, så den må jeg lige notere mig endnu en gang, at jeg skal få set. Og så er han også sat til at lave en film, der hedder Ella Walks the Beach. Og fidusen er, at han vil gerne lave følsom, stille, independent film. Og det er så lidt det, han har gjort med It Follows. Og han har så kombineret det med en klassisk gyser-genre, eller idé. Og det er jo meget sjov kombination, sådan stille, moody teenfilm kombineret med gyser. Det skulle nok kunne lade sig gøre. Og der er en meget, meget stille stemning her i It Follows. Jeg tror, det er en af de der film, der skal have advarslen. Enten så falder man i søvn, eller også vil man skræmt til døde. Det er sådan lidt afhængigt af, hvad for et humør man er til. Det kunne godt være, man fangede den på det forkerte ben, og så bare faldt i søvn til den.
filmen og karakteren her i It Follows virker sådan underligt fjerne. Det er som om, at de svæver sådan gennem deres virkelighed, og filmen er præget af sådan en akavet stilhed. Vi ved jo, det er et af de der genveje, som independent film bruger til at skabe kredibilitet. Hvis der er akavet stilhed, så må det være ægte, og så må det være godt. Ofte så er der ikke nogen musik i baggrunden, og nogle gange, når der er musik, så er det bare sådan et tonetæppe, der ligger sig i baggrunden. Der er de her stille kamerabevægelser, hvor kameraet sådan bare zoomer ind på et eller andet, uden at gøre andet. Altså sådan langsomt zoomer ind på et eller andet. Ofte er det en person, der bare sidder og stiger ud i luften, eller bare sidder. Så det er den type film, vi har fat i. Den der underlige kombination mellem indie og gyser. Og der er selvfølgelig, meget af den er så også, ud over at vi har det her gyserkoncept i den med et eller andet, der vil slå hende pigen ihjel, så har vi de her aftegninger, de her faste teenage-problemer i film. Både fra den sådan mindre seriøse del af genren, og så fra den deprimerende, meget seriøse del af genren, og mest sidstnævnte. Det er sådan de her idéer om, at hvem skal man have sex med, og hvornår skal man have sex med dem, og vi har den lille vennegruppe, hvor folk er sådan forelsket på kryds og tværs. Jay har nogle venner, der hjælper hende, når hun kommer i den her situation, og der er folk, der skæler til hinanden hen over lejrbålet, skulle jeg til at sige. Det er sådan den stemning, vi er ude i, og det kender vi jo fra andre film. Og så er det også det her med, at forældrene nærmest ikke er til stede i historien, så vi er bare i teenagernes egen lille verden. Og det bringer os jo så også videre til andre elementer, som historien hiver fat i, som moderne koncepter, som sådan slut-shaming, og hvad sker der, når man har sex, for meget sex, og hvad tænker folk om en, når man har sex, og frygt for sex, og puritanisme, og alt det her er også bygget ind i det her koncept, netop fordi det er en seksuelt overført ting, hvad det så end er, det her. Jeg kan ikke lade være med at mindes sådan en film som Cherry Falls hedder den, fra 2000 med Brittany Murphy, hvor der er jo en morder, der slår jomfruer ihjel i en lille by. Og så ideen, at alle teenagerne i skolen prøver at miste deres møder om at have sex, sådan så de ikke kan blive slået ihjel af den her morder. Og det er meget sjovt plot twist jo. Normalt er det den omvendte vej. Hvis man har sex i en gyserfilm, så dør man. Og den her film, It Follows, den har så også et twist, fordi der er, normalt så plejer man jo at sige, man skal vente med at have sex, til man finder den rigtige, man skal ikke føle sig presset og sådan noget, og man skal kun gøre det, når man finder en, man virkelig holder af og sådan noget. Alle de specielt piger, hører den der, det der idé der, eller får de der idéer banket ind i hovedet. Så have sex med den rigtige, og en, man holder af. Men her i It Follows er ideen det modsatte. Du skal faktisk have sex med en, som du ikke på nogen måde kan lide, fordi du skal føre den der forbandelse videre, og det skal du ikke gøre til en, du holder af, som kan risikere at blive slået ihjel. Og du skal gøre det så hurtigt som muligt, så det er ikke noget med at vente. Så det er igen det her med at vælge, eller vende teenage-filmkoncepter lidt på hovedet, og gøre lidt mere ud af dem. Så kunne man selvfølgelig også fristes til at læse alle mulige sociale kommentarer ind i filmen. Men det ved jeg ikke, om der reelt er super meget basis for. Jeg føler lidt, det er som, når folk forsøger at få det helt store ud af, at Dawn of the Dead fra 1978 foregår i et supermarked. Det siger noget om forbrugersamfund, og vi er alle zombier og sådan noget. Ja, yeah, right, okay, nej, det var bare en god location, shut up. jeg tror ikke helt filmen It Follows her understøtter sådan alt for meget fortolkning af hvad det her betyder, det her, den her ting, som der er. Og det bringer os videre til at snakke lidt om den. Og nu kalder jeg det for monsteret. Men det passer ikke, det er ikke et monster, men så slipper jeg for at spoil, hvad det er. Og jeg synes, det er meget behageligt, at vi er i sådan en film, hvor vi har sådan et monster her, og det ikke absolut skal leveres til os med computereffekter. Det er sådan mere klassisk gys, det her.
Og det er meget sjovt, fordi bortset fra enkelte anachronistiske ting i filmen, så kunne den faktisk være foregået i 80'erne. Måske ovenkøbet i 60'erne, selvom tøjstenen så ikke vil passe helt. Men den er sådan underligt tidløs og sådan fanget sådan en boble, isoleret boble nærmest fra omverdenen, igen ligesom karakteren, der sådan er, har deres hoved et andet sted, som teenager jo ofte har. Og det er sådan meget subtil og elegant fortællestil, og gyset er meget diskret nogle gange, og det er ikke det der sædvanlige råben og skrigen, som der ofte er i sådan gyserfilm med teenager. Det er også fordi, det er en anden type trussel, og igen, jeg skal nok lade være med at sige alt for meget om det. Og det synes jeg faktisk er enormt fedt at se. En old school film på mange planer er et Follows. Men der er jo altså også desværre lidt problemer i historien, synes jeg. Og et af dem er, at jeg synes, denne her trussel, det her monster, som kommer for efter vores lille pige her, nu vil jeg ikke sige, hvad det er for en film, for at undgå spoilers, men jeg synes, der er en helt klar inspirationskilde i en anden gyserfilm til hvordan forløbet er i det her. Og jeg synes, problemet er, lidt ligesom for eksempel det var på Paranormal Activity-filmen, lige så snart man ser at et overvågningsbillede, så ved man, at nu kommer gyset. På samme måde her, der går ikke så lang tid, før man kigger ind til, hvad det er, der sker, når det her monster kommer, og så må jeg indrømme, det holder lidt op med at blive uhyggeligt. Eller det virkede i hvert fald ikke på mig, i hvert fald efter et stykke tid, når man har set monsteret komme et par gange, og så, nå okay, nu ved jeg sådan, hvad jeg har i vente her. Og apropos vente, så er der ekstremt meget ventetid i It Follows, og det er selvfølgelig fordi, at Jay, hun tilbringer meget af tiden sammen med sine venner, bare på at vente på, at det her monster slår til igen, og igen, fordi filmen har den her independent-stil og fremgangsmåde med de stille scener, hvor der ikke bliver sagt noget, og kameraet bevæger sig stille, og der er ingen musik og sådan noget, og folk stiger tomt ud i luften, så bliver det en meget søvndyssende film af og til. Det er også derfor, jeg siger, at hvis man ikke fanger den på det rigtige ben, så vil jeg ikke være overrasket over, hvis man falder i søvn til den. Så synes jeg også, at historien hakker lidt her og der, og specielt hen mod slutningen, så er det ligesom om, der går lidt sådan, så springer vi fra A til C, uden at forklare, hvad der skete ved B. Jeg overtolker måske en lille smule, men jeg føler lidt som om filmfolkene godt ved, at nu har de trukket deres stilhed af guld-koncept lige lovligt langt ud, og bliver sådan altså til at klippe lidt ind til benet, og nå hen til pointen lidt hurtigere. Og det gør så, at det, historien hakker en lille smule til sidst. Og så synes jeg også, at slutningen gerne måtte have haft et slag i maven, simpelthen. Den passer lidt for godt ind i filmens afslappede stil. Så It Follows er på ingen måde en perfekt gyser. Jeg synes heller ikke, den bedste gyser, jeg nogensinde har lavet. Den mest chokerende gyser, jeg har set de sidste 10 år. Men det er jo alligevel en god oplevelse, synes jeg. Jeg kunne godt lide filmen. Jeg faldt ikke i søvn til den. Det er en interessant historie. Jeg synes også, gyset virker noget af tiden. Og den føles ironisk nok, fordi den er så klassisk. Så føles den som et frisk pust. Fordi vi er så trætte, eller jeg er i hvert fald, af de der så vanlige computergenererede monsterfilm, som vi har så mange af nu om dagen, hvor selv de gode af dem, og der tæller jeg sådan noget som for eksempel The Woman in Black, stadig bliver nødt til at slå sig på computereffekter for at få det hele til at hænge sammen, og det er nogle gange lidt synd. Men jeg kan, altså selvom jeg godt kan lide filmen og har sympati for den, og synes det var fedt at se den, så må jeg altså også bare erkende, at den var blevet for opreklameret. Den vil muligvis få skoven under andre folk, hvis man ikke har hørt noget om den før, og ikke ved, hvad den handler om, og sådan kan snige sig ind på en, og sådan noget. Men altså, den fik altså ikke skoven under mig, det gjorde den ikke. Og testen er som regel det her med, at hvis jeg går ud og fylder kaffe op, mens jeg sidder og ser filmen på DVD, eller og bliver til at tænde alt lyset, eller hvis jeg kommer hjem fra biografen og bliver til at tænde alt lyset, så har filmen virket. Jeg må desværre erkende, at det var ikke nødvendigt at tænde alt lyset efter It Follows. It Follows blev vist på Copenhagen Pix for nogle måneder siden, og så har den netop haft dansk biografpremiere. Der er en engelsk DVD og Blu-ray på vej i slutningen af juni.
Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.